Hej alle sammen. Jeg hedder Puk Kvartrup. Jeg er vært på Læsefeber, som er e-revens podcast til alle bogelskere. Og nu er vi klar med sæson 2, og jeg er blevet bedt om at fremhæve et afsnit, som jeg særlig godt kan lide. Og det synes jeg virkelig er svært, fordi jeg kan lide hele sæsonen. Men alligevel så vil jeg gerne pege på det interview, jeg har lavet med Gry Stokkendal Dalgas. Hun er forfatter og transkvinde, og vi gik sammen i Botanisk Have for at tale om hendes transformation og hvorfor hun skrev om den. Og det er blevet et virkelig bevægende interview sammen, som jeg vil anbefale jer at lytte til. Derudover så har jeg også besøgt nogle af mine litterære helte, Leonora Christina Skov og Helle Helle. Så der er virkelig noget at lytte til for alle, og jeg håber, at I har lyst til at lytte med.